Så er vi i lufthavnen. Hey man. Vi har stadigvæk ikke mødt The Dreams. Hey man. Så ja, vi regner heller ikke med det. Vi leder efter morgenmad til familien. Ja man. Jeg har spist. Det er jeg ikke. Det er citater hele vejen igennem. Nej, ikke hele vejen. Det skal jeg leve med. Ikke hele vejen. De har fundet noget morgenmad. Det var Elises morgenmad. Hun ved det ikke endnu. Hey man. Hvad synes du, man? Jeg har filmet din morgenmad. Barbecue chips der. Ja. Vi flyver over et land nu. Jeg ved ikke, det er Estland. Ja. Nej, er det ikke lige tør? Det ved jeg ikke. Vi er i gang med at høre Jeff Dunham. Kaffe. Jo. Vi danser. Vi er glade. Og hey man. Hey man. Hey man. Jeg er tilbage sammen med min mini-chief. Yay! Og jeg har savnet hende rigtig meget. Monsieur Dude. Det har været her kedeligt i 3 dage eller sådan noget. Hey, hvad tror du? Jeg har sgu da også haft det her kedeligt noget kedeligt. Ja. Jeg har kedet mig røv meget i lejligheden. Jeg ved ikke, hvad hun har lavet. Jeg ligger og sovet i 2 dage. Det vil bare se. Vi er på vej til hotellet. Det er det der. Ja. Det store farverige lort. Det kan man ikke se. Jamen, det ligner en stor farverig lort. Ja. Vi har været til generalprøve i dag. Det gik af røven til for nogen af os. When the city sleeps and I'm the only one I want. My shadow's the only one that walks beside me. My shadows are the only thing that matters. Sometimes I wish someone out there will find me. Till then I walk alone. Og rimelig godt i nogle andre gange. Ej, der skal også lige blitz på. Den her syge blitz. Hey man. Ja, dance. Okay, lad os skåne. Go for it. Dance. Do the dance. Work it, baby. Vi har lige spist sushi. Hvad?
Det er så dårligt ud, det er sushi eller sådan noget. Ja, nej, sushi. Vi har et alt chokolade. Ja, nej, det kommer bare med chokolade. Det var med chokolade, og vi spiste det hele, og lige så små ræk. Nej, hun er ikke sur, hun vil bare også gerne have noget. Jeg kan ikke godt få det. Der er skyer i loftet. Hvad har vi mere at fortælle? Vi har ikke lavet noget hele dagen. Jo, vi har øvet, og så vi har øvet, og det gik faktisk rigtig godt. Halløj. Jeg tænkte, du gjorde helt forstået. Kom på Amager eller hvad, mand? Du måske på Amager. Er du dum, hva'? Sådan. Garufka Korfits. Ja, fordi vi skal have noget slik med hjem til ham, ikke? Med sådan noget russisk? Ja, sådan noget russisk slik, Garufka, ikke? Og det er sådan, det er kun en Korfits, ikke? Og så skal vi lære ham at sige Garufka Korfits. Og så skal det være hans yndlingsslik. Der ligger på sofaen! Vi skal også have noget vodka, noget rigtig russisk vodka med dem. For vi skal seriøst have de der Russian Dreamers. Ja, vi er the Russian Dreamers. Det tog noget tid før du fattede den. Jeg skulle ikke se, hvad det var. Det var de Russian Dreamers. I record. No man can eat 50 eggs. I come home in the morning light. The mother says when you're gonna live your life right. About the feeling of the fortune I've won. Girls, they wanna have fun. Oh, girls wanna have fun. The phone rings in the middle of the night. My father asks what you gonna do with your life. Oh, daddy, dear, you know you're still number one. But girls wanna have. No man can eat 50 eggs. No man. No man. No man. No man. Girls, they wanna have fun. Oh,